tror, jeg startede i en alder af 14 år. Startede det nok. Men dengang var det jo bare sjovt. Der kunne jeg ikke rigtig se problemet. Men problemet kom senere hen. Jeg brugte kokain, ketamin og GHB. Ja. Det handlede bare om at skaffe mit stof. Lave nogle ting som imod min egen vilje for at kunne skaffe penge til det her. Fordi at det er dyrt at have et misbrug. Så jeg gjorde mange frygtelige ting imod mig selv. Og andre også, for den sags skyld. Jeg ringede ind til min kommune og sagde, at nu har jeg jo skulle bruge for noget hjælp. Fordi jeg sidder her helt for mig selv og ikke ved, hvad jeg skal gøre. Og så bevilgede kommunen mig, at jeg kunne gå i behandling. Vendepunktet for, at jeg søgte behandling hos kompagniet, det var, at jeg simpelthen har fået nok af at leve det her liv, af at være en svindler og bedrag over for mig selv og dem omkring mig. Så jeg var nødt til at søge hjælp. Jeg var nødt til at overgive mig til noget, som faktisk var større end mig selv. Kompagniet, de har støttet mig i de ting, at jeg havde brug for hjælp. Men de gjorde det først, da jeg selv ligesom lagde kortene på bordet og sagde, det er nu, jeg har brug for hjælp, og nu overgiver jeg mig til jer. Mit liv, som det er nu, jeg er clean nu. Jeg har det meget bedre, end jeg nogensinde har haft, faktisk. Jeg har overskud til at gøre det, der er godt for mig nu. For egentlig er det ret enkelt, men det er meget kompliceret for sådan en hjerne som min. Mit råd, det er til andre, som har siddet det samme som mig, eller noget lignende, det er at måske at tænke lidt indad og mærke efter, om man egentlig er glad for det, man gør. Fordi jeg tror, jeg vil dø, hvis jeg fortsætter. For mig der det nok handler det her om liv eller død.